Goddag og velkommen til anden episode af Octodad. Ej, vi skal til at hakke noget træ her, eller økse noget over, eller hvad man nu kalder det. Nu skal jeg sten op og stå, op og stå. Lidt højere op, og så, ja, der, nej, der, og så. Ej. Den smider vi lige der, og så kan vi nok... Nej, ikke det der, det er ikke det, der skal op, det er sådan en der. Sådan der, ja. Kan så... Nej, der, og så... Ja! Kom... Ej, ja, nej! Væk med dig. Vi skal have sådan en der. Sådan der. Nej, ikke heller ikke dig. Hvor gør jeg nu af den der? Ej... What? Okay, vi går tilbage til det. Stille små bevægelser. Sådan der, det er godt. Sådan der. Det går da bare fantastisk. Så nej, vi skal lige smide den væk. Sådan der. Og så kan vi lige vende os om. Nej, tilbage. Bum. Det går da bare fantastisk der. Op med den. Sådan der. Lidt op. Hak det. Sådan der, ja. Og så lige ned der. Nej, jo, den der. Og så lige... Og lige der. Nej. Kom nu. Sådan der. Nej, jeg skal ikke rende rundt om. Tag fat i den. Nej, ikke det der. Tag fat i øksen. Nej, heller ikke den. Sådan der. Sådan der, det var godt. Jamen det kan godt, ja, så slip det. Okay, tilbage. Nej, ikke derovre. Så skal vi have den der. Bum. Sådan der. Sådan der. Han er bare sindssyg om det. Han vil bare æde en. Han er bare sådan... Skal man gøre det? Nej, det skal man nok ikke. Han vil æde en, fordi man er en blæksprut, og han er sådan en kok, og han kan godt... Ja, kan så... Ej, vi skal have den der... Kom nu. Sådan der, ja. Boom. Honey, what's going on over there? Så åndssvagt. Ingenting, skat. Anyway, I have a surprise for the whole family. A free trip to the aquarium. Nå, så skal vi ind til det der Festering prisons of iniquity, but I've got to write an article for the paper. Can't you make an exception this time? For me? Oh, groceries. We need to go to the grocery store. We need things like cereal for the kids. Right, kids? Well, we already have cereal. We need so much cereal. Then it's settled. We're all going to the grocery store. Nå, så skal vi ud og købe ind. Det havde været fedt, hvis man skulle køre bil. Det havde været sjovt. Det er lidt ærgerligt, at man ikke kan det, at de ikke har lavet det spil. Men det kunne være sjovt, hvis man kører sådan en bil rundt i de der gader. Og så må vi se. We find the frozen pizza. Sådan der, det går stærkt. Germisons has revolutionized the modern shopping experience. Everything is automated and handled pizzaen, den var inde i... Nej, er det den dernede, den står blinke? Er det den derinde? Er den derinde? Kan man ikke åbne? Kan man ikke åbne? Kan man ikke åbne for at få den der... Er der en anden en, man kan åbne? The fuck? Ja, det er så ikke et eller andet... Man skal ikke ind der, så kravle igennem alt det der, vel så?
Det er ikke det, vi skal. Det håber jeg. Nej. Kom så, ind med dig. Ind med dig. Ja, jeg ved godt, det er koldt, men du er nødt til det. Vi skal have frossen pizza. Nej, du skal... Gå nu ind med dig, altså. Sådan der, det er godt. Ja, kom så igennem. Ja. Ja, det er godt. Og så den andet ben. Den der. Ja! Skal vi lige op. Butti. Nej, ind med dig. Ind med dig. Sådan der, ja. Gift. Og man kommer simpelthen op i den der, det der udsugning, eller... Woohoo! Bum, så er der pizza. Det er sådan standard, når man er ude at handle i Netto, så ja, ind igennem hele køledisken. Det er da klart. Okay, get Tommy cereal. Hvad fanden er der? Nå, nu tager hun den jo. Get Tommy's. Hvad ved de så, at man skal tage den fra hende? Ja, du skal det. Tag fat. Tag fat i den. Nej, ikke den der. Det er den der. Nej, ja. For helvede. Så tag den dog! Tag den! Ej, din... Undskyld. Ja, du må... Du så ikke noget, vel? Sådan der. Hun så ingenting. Det skal hun da nok lade være at blive ked af. Obtain mango soda. Så må vi lige lede her. Sådan, nej, det er bare sådan noget køle noget, der er derude til højre. Ja, undskyld altså. Lad os gå herop. Kan vi ikke komme derop? Nej. Og så er jeg afsted. Der slagter. Og derinde står den. Okay. This milk says it's packed with vitamin G. Så op. Ind og tage den. Nej, jamen jeg vil ikke. Jeg vil op og have den der lyserøde, der står, så vi kan få den. Det skal bare ikke være nemt, eller hvad? Oh, jeez. What I was saying was, it's safe to talk about how we get our meat. Kom nu, altså. Stop, ja, og så op med dig. Væk, mand. Det må bare ikke være nemt, eller hvad? Nej, slip den nu. Nej, slip det. Op. God dreng. Dygtig. Nej. Jeg har den nu. Lad nu være. Hvorfor er det så svært? Der. Ja, vi fik fat i den. Ej, hvor er det svært noget, det her. Det var da helt vildt. Okay, hvad skulle så? Jamen, har vi ikke lige taget det der? Der er sådan en creeper-hoved på. Der er også... Der er Minecraft-ting. Hvad står der? Minecraft... Vent, hvad står der? Build a world of flavor. Nå ja, lad os da lige tage et eller andet med. Kan man tage sådan en pickaxe? Haha! Så skal der fandme... Ej, nej, skal vi derop? Jeg smider den der. Okay. Op med dig. Op med dig. Ja, kom så. Du kan godt finde ud af det. Op med sig. Skal man se det fra den der vinkel? Ja, kom så. Bare lidt højere op. Lidt højere. Kan vi få fat i den? Nej. Jeg vil ikke have det der. Back. Op med dig. Nej, jeg skulle... Nej, op med dig. Kom. Ja, altså... Nej, ikke den der... Det der ben. Ja, kom så. Ja, næste gang han kommer, så tager vi fat i den. Og så... Upsi. Nej, ikke den. Ja. Woohoo. Okay. Så skal vi have noget, et perfekt æble. Herinde, der var der vist et eller andet frugt og grønt. Det er nok derinde. Ja, og så lige igen. Undskyld. Jeg smutter lige under her. What? Woohoo.
Nej, ikke det. Ja, undskyld. Slap af. Sådan, ja. Det var et godt æble. Okay, hvad skal vi så? Nej, vi skal ikke hente banan. Nej! Ja, der er sushi. Sushi? Hvor fanden er der sushi? Sushi? Der er ikke sushi her. Kan man tage noget af den der automat? Det skal jeg lige prøve. Det er sejt. Jeg er tørstig. Jeg skal lige have lidt at drikke her. Sådan der. Men ikke sådan noget, der virker, den ikke? Okay, det skal vi ikke. Nej, slip! Ja, så kan vi lige have taget en cola med, eller hvad det nu er. Og sushi. Der er ost, og der er mælk, og... Nej, jeg vil noget bære. Der er slagteren. Den der er det. Det var godt. Jeg smed den der. Kan man ringe på? Kan du... Nå, så må vi bare tage... Nej, ja, så er der lukket. Så er der ikke nogen, der går den i hvert fald. Så er der ikke nogen, der skal have frosne pizzaer. Hops, tand. Ja. Ej, er det der nu ham, der er sådan en sindssyg kok igen? Nej. Jeg tror, vi har travlt. Nej, kom nu, løb! Løb for helvede! Løb! Løb for... Løb nu! Ej, for... Nej, kom så! Nej, ikke derind! Løb nu! Ah! Løb! Skynd dig nu lidt. Løb så! Kom så! Nej! Nej! Hvor var det tæt på? Nej. Han er jo også sindssyg om kongen. Han vil jo bare slå ind ihjel. Altså, han er jo... Ind med dig. Og så... Nej, ikke det. Tag nu fat i den! Ja, sådan der. Nu er vi lidt for afsted. God fart, god fart. Hold farten. Nej, du skal ikke ind i kødet, for helvede. Kom så, den vej. Ja, det er fandme en god teknik. Kom så, lidt hurtigere. Kom nu. Jeg har ikke hele dagen. Kom så. Ja, kom så. Kom nu. Seriøst, kom nu. Ja. Det var med tæt på, at vi lige blev nakket af ham der. Han er jo sindssyg. Så børnene bare leger derovre. Men kan... Okay, vi skal lige over prøve at spille med hende pigen. Ja, det er godt. Ja, nu skal far lige vise, hvordan vi spiller her. Woohoo! Nej, ja, det er godt. Spille. Kan vi også? Ja, vi skal lidt. Nå, det kan vi ikke. Og op til. Boom. Nej, tilbage igen. Er det sådan noget, hvor man selv skal? Nej, ikke den vej. Ej, lad nu bære. Vi skal bare lige have pizzaen. Så var det der. Ja. Det var da godt nok nemt. All right, now that we've got our groceries, it's time to head to the aquarium. Nå, så skal vi hen til det der akvarie-ting. Well, that makes two of us. To the car, kids. Ud i bilen. Snugglefish. Jeg tror lige, og jeg skal se en kondommand. Eller fisk. Or you can walk home alone. Come on, Dad. What are you waiting for? Der tror jeg, hvis det var det for den her episode. Og så tager vi... så tager vi akvariet i næste episode. Så tak fordi I gad os med. Og så var vi lige på indkøb. Næste episode. Hej hej.